much faster? About my first time? Jeg tror det er første gang, at faktisk min kone har lavet noget på den her tur her. Og hun simpelthen solgte sin første fisk. Congratulations! You're the first one. Ja. Ja, ja. 20 bat. Ja, 15 bat. Så vi stod her i en halv time, tror jeg. Og der har været sådan godt med kunder hele tiden. Kører lige ind på motorcykel, eller kommer i bare tær, eller hvad ved jeg. Men jeg har ikke set en eneste mand købe en fisk. Det er meget sjovt. Kun damer. Måske er det skide godt koncept lige for damerne her. De vilde mænd. Men der er virkelig gang i det. Det er faktisk også meget positiv respons, vi får alle steder på vores koncepter, vores fisk og kvalitet og størrelse og hvad det nu måtte være. Det er billigt, og det smager godt, og det er jo nogle søde damer, der står og ekspederer, og alting er i orden. Men den helt store udfordring, det bliver, at vi skal altså også tjene nogle penge på det her på et tidspunkt. Og hver gang vi sælger én fisk til 15 baht, så taber vi én baht på det. Totalt set, for hele firmaet skal hænge sammen, og farmen, omgifterne ude på farmen, og transport, og husk, og alting. En bat hver gang. Så når vi sælger for 20 bat, så tjener vi så 4 bat. Så der skal eddermame sælges mange, før man kan købe et eller andet, eller leve af det i hvert fald. Ikke? Så, men altså... Det starter godt indtil videre, og vi sælger masser, og folk er glade, og de steder vi har hævet priserne til 20, som ligesom var vores udgangspunkt, og det skal koste. Der har vi, der er vi som sådan ikke mødt tilbagegang i omsætning. Så det har fungeret med at lægge hårdt ud og vinde høj omsætning hurtigt. Og så nu begynder vi at stabilisere lidt, og køre de der promotions-perioder noget kortere. Så mens vi har stået der, filmet og gjort ved og solgt fisk, så er der kommet en mand her, han vil gerne sælge sin restaurant til os. Går vi lige ind og kigger på det. Får lige en rundvisning her. Jeg vil gerne af med den i hvert fald. Men prisen 30.000 danske kroner for alt inklusiv. Dog ikke vaskemaskinerne. Det var bare noget udlejningssystem. Det var når han fik noget leje. Det var smart nok. Okay, hundemad eller hundeskål på bordet. $150,000 baht, 30.000 danske kroner, og et uhyre flot gulv, man får med i købet. Det er jo sikkert et røverkøb. Men der skal nok lige shines lidt op herude i Junibar. Det er jo Thailand, når det bedste her. Hvad fanden skal vi bruge en restaurant til? Altså, det er da meget sjov idé, og det er da skide sjov, men vi bor jo i Bangkok, altså. Pan er helt vildt, hun vil gerne købe. Altså, hvis hun havde muligheden, så havde hun købt hele Thailand, tror jeg. Der skal ikke meget til at overbevise hende om, det er en god idé. Så blev vi lige færdige med at snakke med... Ja, hvad var det? Var det et kærestepar eller et giftpar? Ja, det var i hvert fald. Ja, de må næsten være gift med det der. Og de vil jo gerne lige sælge deres restaurant til os. Og det er da også
spændende nok. Nu har jeg jo lige vist mig rundt og det ene, det er jo fint. Men de sælger jo mindre end hvad vi selv om dagen. Og vi står bare med sådan en derovre. Og 150.000 baht for noget du ikke ejer, fordi du lejer grunden. Det er det jeg vil kalde risky business. Hvad fanden, har vi fået en ny medarbejder derinde? Sidder Dong Xiong derinde i? Kæft da. Ja, okay. Nå. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg tror sgu... Ja, min kone er født optimist. Det er jo fedt. Jeg er lidt mere i den anden båd, hvad den der restaurant angår. 150.000 baht. De sælger for 2.000 om dagen, 60.000 baht om måneden. Og hvis de har 40% i avance minus omkostninger, så er det 20% på bunden. Så er der sgu lang vej at tjene de penge ind. Plus du har kun 3-5 år i kontrakt. Ah, man skal være heldig, tror jeg, hvis man skal få det til at løse det. Ja, men det var meget sjovt at se. Så hvis du sidder derude og gerne vil købe en restaurant i Thailand, eller leje den mere eller mindre, det er jo ikke rigtig købt. For 30.000, du ikke ved, hvad du skal bruge til, så bare skriv. Så skal jeg nok, sige det videre. Så er vi rigtig ved at se på vores butikker i dag. 5 butikker har vi. Og vi har så gjort det, at vi har lukket butik nummer 3. Den tredje vi åbner, den har vi lukket igen. Og så har vi så åbnet den op sammen med 5'eren som en dobbelt. Så vi har 4 reelle butikker, kan man sige. Og det har været... det har været okay. Det var med mig en kæmpe frygt. Og det har været okay lige at komme rundt og hilse på alle butikkerne, på alle medarbejderne. Jeg synes det er vigtigt, når vi kommer her, når vi er her, vi er også ude at vise og sige hej og lige drikke en sodavand eller en, hvad de har lyst til at drikke, og lige høre hvordan landet ligger, om det har det godt og så videre. Det synes jeg er rigtig fedt. Men det er meget sjovt efter sådan en tur, man har været rundt på i alle butikkerne der. Vi har meget blandet personale. Vi har nogle unge mennesker på 21 år stående i shop 5. Og så har vi nogen på 55-60 år, noget den dur, som er de ældste vi har derude. Det er meget sjovt at se, fordi at de ældste medarbejdere vi har, de kan ikke finde ud af at bruge telefonerne. De har aldrig gået i skole. De kan ikke læse, og hvis man skriver en besked til dem, forstår de det ikke. Men bortset fra det, så kan de jo alting nærmest. Altså de tænker jo selv, de har jo erfaring. De ældre der, de har så meget erfaring, så mange af deres butikker går godt. Og det går jo godt, fordi de godt selv kan tænke. Og har en masse erfaring. De unge vi har, de har jo alle sammen fået en arbejdstelefon. Fordi de skal sende billeder til os med omsætning og sådan nogle ting hver aften. Og de unge mennesker der, de kan sgu ikke finde noget. Altså de kan sgu ikke tænke noget. Og de kan sgu finde, de har god uddannelse. Men de kan ikke finde ud af at finde informationerne. Og de har en anden telefon. De kan bare gå på nettet, bum,
Og så kan de finde ud af, hvad skal jeg gøre nu, eller hvad, whatever. Eller gå ind og læse beskederne, vi sender ud, eller de har mange muligheder. Men alligevel, så er det sjovt nok også de butikker, der hænger lidt. Og det kan jo godt få mig til at tænke lidt på tilbage, for dengang jeg var i Rema for eksempel i Danmark som købmand, der har jeg også haft blandet personale. Og ligesom her, så gik jeg også meget op i personalet, jeg havde det godt og kunne lige komme på arbejde og sådan nogle ting i Danmark. Og selvom vi havde nogle medarbejdere i Rema også, som var oppe i årene og sådan nogle ting der, så havde de meget erfaring, og tingene fungerede. De unge mennesker havde masser af power, og det var en god blanding. Så det er jo klart, at den der erfaring der, den er eddermame, den er altså dyrebar. Det kan jeg virkelig mærke, også når vi selv står og starter ny virksomhed op her eller i Thailand, og vi ved ikke en skid om noget som helst. Og de unge mennesker, de gør, hvad vi i grove træk, hvor vi beder dem om, og så sker der sgu ikke meget mere end det. Og de ældre, de stiller spørgsmålstegn med nogle ting, de prøver også at forklare sådan nogle ting, hvordan og hvorledes. Og man må bare sige, altså det er sgu meget rart at have noget erfaring med på holdet, fordi at, det gør det altså bare noget nemmere. Og det er jo det, som jeg tænker tilbage, jeg synes, det er jo vildt mystisk, at for eksempel har jeg stået til store, kæmpe købmandsmøder i Rema, og ja, primært Rema, hvor at man står der og får at vide, eller man sidder der og lytter på alle de store chefer der, for at vide, at nu skal vi sælge så og så meget, og der skal være så og så meget fart på, og alle dem, der ikke kan følge med, de skal bare skiftes ud til nogle yngre og hurtigere og mere kraftfulde folk, der skal bare fart på. Og så det vil sige, at alle dem, der har været med til at bygge lortet op, de er bare ikke en skid værd lige pludselig. Fordi at det hele skal gå så forbandet hurtigt. Og det er jo også lidt det, som jeg selv har taget med til Thailand, det er, at det hele skal gå så forbandet hurtigt. Hvor at det kan det sgu ikke. Altså, specielt ikke sådan noget farmer noget, hvor ting skal gro, og det tager tid. Og jeg er sgu lidt usålmodig på den front der. Men summa summarum, det er sgu meget godt lige at få at have et blandet hold, have noget erfaring. Det er sgu meget værd, og det har sgu også altid været for mig i Danmark, sådan set. Men det er sgu vigtigt at sørge for, at medarbejdere har det godt, og de føler sig værdsat, og de er glade for at komme på arbejde, og de bidrager, og de bliver hørt, og alle de ting der. Noget, som der ligger meget, meget for hjertet. At gøre noget ud af, hvor min kone, hun er mere fokuseret på at få skrevet alle de ting ned, der mangler. Så mangler der et eller andet der, og så skal der slås græs der, og så, ja, alt hverandre ting, jeg siger. Så det er sgu altid meget sjovt at stå lidt på egne ben og prøve lidt og blive udfordret lidt, men man skal sgu ikke glemme og lytte til alle de mennesker med masser af erfaring. Så får man det sgu bare meget nemmere selv også. Så det skal man sgu huske at sætte pris på. Det var sgu egentlig bare det, jeg ville sige.